Hej med jer herude i Danmark. Dejlig sommerdag i dag. Jeg vil godt stille jer et spørgsmål. Elsker I at betale skat? Synes I, det er fint at betale rigtig mange penge i skat? Nu skal jeg fortælle jer, hvad jeres skattepenge går til. Nu kommer jeg fra Landsforeningen Udsatte Børn. Vi har ekspertviden om selve børneområdet. På børneområdet er der jo rigtig, rigtig mange, som systemet kalder for udsatte. Hvor kommer de såkaldte udsatte fra? I Landsforeningen Udsatte Børn, der kalder vi det ikke udsatte børn, vi kalder det misbrugte børn. Se, I ved alle sammen, hvis en mor og en far går fra hinanden, så er de jo ikke enige. Tit og mange gange. Og de, når de har børn, så kan de nemt blive uenige om fordelingen af børnene, og hvem skal børnene bo hos, og hvad skal der være samvær og så videre. I dag, der kan en mor eller en far ved at bruge systemets beskidte metode køre den anden forælder ud af børnenes liv, men kun på lånt tid. Og hvordan kan man det? Det er, fordi der er en masse mennesker, som har fundet ud af, hvordan de kan komme ned i dine skattepenge. Prøv at snakke med forældre, der har gået igennem en af de såkaldte højkonfliktsager. Der behøver ikke at være konflikt mellem forældrene, men systemet påstår, der er højkonflikt. Og prøv at snakke med den mor eller far, som du kender, og spørg, om der har været separate møder. Hvorfor er det vigtigt? Det er det, fordi at hvis en mor eller en far tænker, nej, jeg skal vinde børnene, og retter henvendelse enten til en sagsbehandler, eller en advokat, eller lukket Facebook-grupper, eller et krisecenter, eller andre, det kan også være venner eller veninder, som selv har benyttet den her beskidte metode, så vil den mor eller far få at vide, blive manipuleret til, at jamen, du skal bare påstå en masse ting om den anden forælder, og så skal du aldrig snakke med den anden forælder. På den måde bliver forældrene splittet op. Det vil sige, at der er separate møder i kommunerne, i familieretshuset og alle mulige steder, fordi den ene af forældrene har fået at vide, at nej, du skal endelig holde fast i de her påstande, som du har givet, og så skal du aldrig nogensinde snakke med en anden. Og hvis du står og snakker med to mennesker, der er uenige, så vil du få to vidt forskellige historier. Men hvis du snakker med dem sammen, så kan du finde ud af, hvad der egentlig er rigtigt og forkert. Vi har 20.000 sager med konflikt. Hver evig eneste af de sager koster dig som skatteborger et sted mellem 6 og 15 millioner. Prøv at gang det med 19.973. Det er rigtig mange penge. Og så prøv at tænke dig lidt til, at i Landsforeningen Udsatte Børn, der kan vi på et møde med forældrene skabe fred og ro og forældresamarbejde. Og det kan vi ved at trække systemet og alle andre fuldstændig ud af sagen. Fordi forældrene er ikke problemet. Problemet er dem, som i systemet eller tilknyttet andre aktører som advokater og krisecenter osv. har økonomisk interesse i dine skattepenge. Og derfor misbruger de børnefamilier i parbrud. Rigtig grimt det her. Rigtig, rigtig grimt. Fordi børn og begge forældre vil blive fuldstændig psykisk ødelagt af den her meget, meget dysfunktionelle måde at lokke den ene til at lyve om den anden, og så splitte forældrene op. For børnene vil nærmest blive ramt i hovedet af en hammer i deres psyke. Fordi fra det ene øjeblik til det andet, hvor de går og har det hyggeligt og tror alt er okay, så bliver de trukket ind i et krisemiljø,
Og krisecenter vil jo manipulere den forælder, der er stukket af med børnene, til at påstå, at den anden vil slå dem ihjel. Det vil sige, at de skaber et kæmpe drama ud af ingenting. Fordi der er ingen, der spørger den anden forælder. Der er ingen, der undersøger, hvad der er rigtigt. Og det går dine skattepenge til. Dine skattepenge går til de her konfliktsager. Og det er rigtig, rigtig mange af dine skattepenge. Kunne du tænke dig at komme hjem fra arbejde, og så er faren eller moren stukket af med børnene, og når du prøver at undersøge, hvad det drejer sig om, så vil du blive behandlet som om, at du havde begået folkedrab. Du vil simpelthen blive behandlet som om, du havde røvet Nationalbanken og slået dronningen ihjel, uden at du fatter noget som helst. Det vil ødelægge dig. Fordi kommunerne og familieretshuset spiller med på de her beskidte metoder. Og det er derfor, at kommuner eller familieretshuset har de her lange ventetider. Fordi jo længere tid du bliver holdt væk fra dine børn, jo mere ødelagt vil dine børn blive. Og når jeg snakkede om, at det var på lånt tid, at den ene forælder ville få bopælen, og nogle gange også forældremyndigheden, og nogle gange også få skubbet den anden helt ud af børnenes liv, så er det på lånt tid. Fordi børnene vil blive psykisk ødelagt. Børnene vil udsende nogle signaler, enten det er i skolen, eller i børnehaven, eller andre steder. Og de har jo skærpet underretningspligt til dem, som manipulerer forældrene i konflikt. Og så kører bussen igen. 81% af alle børn anbragt uden for hjemmet kommer fra sager med parbrud, hvor at systemet manipulerer forældrene i konflikt. Og jeg ved godt, der er nogle få sager, som er lidt anderledes. Vi har kuglegravet 743 af de påståede højkonflikt-skilsmissager. Og vi er med 100% garanti i 96% af de 743 sager, der kan vi med 100% garanti fortælle, at konflikten er skabt af en advokat, eller en kommune, eller et familieretshus, eller lukkede Facebook-grupper, eller af andre. Det vil sige, forældrene i parbrud bliver simpelthen misbrugt og udnyttet til et meget, meget omfattende økonomisk bedrageri af dine skattepenge. Og børn, de 24.000 børn om året, vi snakker om, de vil blive fuldstændig psykisk ødelagt. Kunne du tænke dig at ødelægge dine egne børn? Jamen. Men det kunne kommunerne og familieretshuset og det danske system. De kunne tænke sig at ødelægge dine børn. Fordi når de skaber sager, så skaber de omsætning og arbejde til sig selv. Og det er derfor, de gør det. Og omsætning, det er rigtig, rigtig mange penge, vi snakker om, der forsvinder ned i en stor spand med hul i. Kunne du tænke dig, at du uden at du kunne gøre noget som helst, får ødelagt dine børn? Hvis du står over for et parbrud, og du tænker, at nej, jeg vil ikke ødelægge mine børn, og hvis den anden forælder heller ikke vil ødelægge jeres børn, så ring til Landsforeningen Udsatte Børn. Fordi vi kan hjælpe jer med at gå fuldstændig uden om det system, som vil ødelægge jeres børn og jer. De vil simpelthen misbruge jeres børn og jer til en omfattende økonomisk svindel af alle i befolkningens skattepenge. Og nu siger jeg, at hver sag koster afsted mellem 6 og 15 millioner bare i sagsomkostninger. Det kan du prøve at regne ud med 19.973. Det du så skal lægge oveni, det er, at forældrene bliver psykisk ødelagt. De mister arbejdsevne. De går rundt og kan slet ikke forstå, hvad det egentlig er, de er blevet hævet ind i.
Så det vil sige, at de mister arbejdsevne, og derfor så koster det jo yderligere penge. Samtidig vil en lang række af de børn og forældre, som gennemlever de her meget, meget beskidte metoder, de vil ryge ind i psykiatrien. Mange af børnene, for pigernes vedkommende, de vil udvikle kotteri eller spiseværing eller andre selvskadende ting, hvorimod drengene vil blive ekstremt indesluttet og meget fokusbesværet. Det vil pigerne også blive. Men drengene vil også mange gange tit blive meget udadreagerende. Der skal ingenting til, at så går de amok, fordi at børn står i så stor afmagt. Og det eneste, de ønsker, det er ro og fred, og de ønsker bare deres mor og far. Og det ødelægger børnene så meget, sådan så at vores dysfunktionelle system kan køre videre med at opfylde Mette Frederiksens krav om at tvangsanbringe 50.000 børn. Og når jeg siger det, så skal du tænke over, at årligt bliver der født omkring 61.000 børn i Danmark. Og Mette Frederiksen ønsker, at 50.000 af dem skal tvangsfjernes. Så medmindre du sidder meget, meget højt i systemet, så vil du ikke få lov at beholde dine børn, hvis ikke at du går ind og støtter Landsforeningen Udsatte Børn i vores kamp for at få stoppet det her ekstreme misbrug af børn og børnefamilier. Fordi når sagen kører videre til anbringelse, så er det igen på opfundet påstande. Det vil sige, at man skaber selv sagerne. For eksempel kan de påstå, at du laver ruskevold på dine børn. Og så stiller de det op til dig at bevise, at du ikke laver ruskevold på dine børn. Og hvordan beviser du, at du ikke gør noget, du ikke gør? Det er sådan, man udlægger børn og forældre i Danmark. Og det er sådan. Det er sådan, der er grundlaget til, at Danmark har verdens største offentlige sektor målt per indbygger. De skaber selv sagerne på samme måde, som hvis en brandmand satte ild i huset for at skabe arbejde til brandstationen. Er det sådan et land, du vil leve i? Fordi det er for dine skattepenge, at det her svindel og misbrug af børn og børnefamilier. Det er for dine skattepenge. Det er dig, der betaler. Vil du betale for bedrageri? Vil du betale for at ødelægge børn og forældre? Og når vi så graver videre ind i ældreområdet, beskæftigelsesområdet og flere andre områder, som det dysfunktionelle system står bagved, så er det nøjagtigt det samme. Så det vil sige, at den der velfærd, som folk tror, de har, den findes slet ikke. Og den retssikkerhed, som folk tror, de har, den findes heller ikke. For som jeg forklarede, der er omvendt bevisførelse. Du påstår noget, så er det dig, der skal bevise det løgn. Rigtig god dag derude.